Hej. Jeg vil lige vise jer en hjemmeside-agtig ting, jeg har fundet, og den er specielt god her i de her coronatider, hvor man ikke rigtig kan komme ud og besøge folk og lave noget og spille brætspil i mit tilfælde. Så man går ind på Google og skriver board game, hvis man så lige kunne BORDGAME, og så Arena, ARENA. Board Game Arena. Yes. Spil brætspil online i din browser. Blup, trykker vi lige på den. Og deltager ved det største brætspilsbord i verden, mine damer og herrer. Ingen downloads, bla bla bla. Gratis, og det er 100% gratis. Man kan se hernede. PC, Mac, iOS, Android, tablets. Smartphones, Wii U, PlayStation, Xbox One og så videre og så videre og så videre og så videre. Og I kan selv kunne læse alt det her ned her. Jeg går lige herop og trykker spil. Så vælger jeg mig lige et navn. Hvad skal det lige være? For jeg har jo lavet en bruger. Bum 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 bum. Hvad skal vi kalde den her? Vi kalder den. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg hedder Mr. Bylov på den anden, så jeg kan. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den her. Jeg klipper lige videoen her ind til at finde ud af, hvad jeg skal hedde. Yes, jeg var så opfindsom at kalde den Mr. Bylov 2 og bruge min iCloud-mail. Så jeg trykker så på start med at spille nu. Og jeg gemmer ikke den der kode lige nu. Den vil så sende mig en e-mail. Så vi går lige ud og kigger herude. Der skulle gerne være noget mail hernede. Eps, vi går lige op. Den er så også kommet der. Så man går ind på sin mail, og så klikker man bare på den der. Blip. Hupti. Og så skriver man lige, jeg er ikke en robot. Og trykker på de her trafiklys. Og bekræft. Sådan. Så skal man gå ind og vælge nogle brætspil herinde. Man kan også springe det over. Men hvis man ikke kender nogen, så kan man ikke rigtig vælge nogen. Men der er jo Yahtzee. Ikke det er særlig godt. Der er, som I nok kan se, sket en del siden Yahtzee og Matador. Der er også fire på stribe. Det heller ikke særlig godt, men det kan man da vælge. Der kommer også noget længere nede, som man nok kender. Men I kan se, der er faktisk en del spil herinde, som man kan vælge. Og faktisk rigtig mange gode spil også. Der er Dam, som folk nok også kender, hvis man ikke er til brætspil. Der er Go. Der er nævner. Og Hjertefri, det var lige den, der jeg lige vil prøve. Lad os prøve at lege, at jeg er nogle af jer, som ikke kender til brætspil. Ikke der er noget galt med det, men det er derfor, jeg er her, for at lære noget mere af det her. Så vi tager lige Hjertefri. Hvad tager vi lige med? Vi går lige op her og kigger. Ja, vi kan også godt tage Dam. Det prøver vi bare lige. Hvad var det med, at vi snakkede om, at man kunne vælge. Du. Der, fire på stribe, sådan. Det er de sindssyge spil, vi finder. Og Yahtzee skal vi også have. Og så vælger jeg lige det her Can't Stop. Sådan. For at begynde at vælge op til fem brætspil, det har jeg nok allerede gjort nu. Så tror jeg, vi er færdige her. Godt, så hjælper den her, hjælper den en med sådan en slags tutorial til at lige finde ud af, hvad det her går ud på og sådan noget her. Man kan stadigvæk springe det over, men jeg vil lige prøve at vise det. For det her spil her, Can't Stop, det er faktisk et rigtig godt spil. Og det er også et rigtig godt spil lige at komme i gang med herinde, hvis man ikke er så meget til brætspil. Det er meget, meget simpelt, men et super godt spil. Jeg trykker lige her, så vi lige får stor skærm i stedet for. Whoopsie. Sådan. Det er et bjergbestigningsterningsspil. Det er det så ikke den version, jeg har i fysisk form. Det er sådan en stor stop-sign. Men den er bygget op på samme måde. Bare der er nogle trafikkejler, man sætter ind. Men det her giver faktisk lidt mere tematisk tema, hvis man kan sige sådan noget. Eller
men det giver lidt mere mening i hvert fald. Eller det gør det ikke, men det er lige meget. Lad os se. For at vinde skal du være den første spiller eller bjergbestiger, som klatrer op af bjerget. Som når toppen af, af tre af søjlerne, nummereret fra 2 til 12. Det kan være nemmere, hvis I selv læste det. Man slår med 4 terninger efter, eller på ens tur. Og så deler man de 4 terninger op i 2 par. Summen af det ene par terninger giver dig et søjlenummer. Bla bla bla. Ja, det er nemmere selv at forklare det her. I kan selv læse det igennem. Som I kan se. Kan man zoome ind her? Det tror jeg faktisk, man kan. Prøv lige igen. Hvordan gør det? Det kan jeg så ikke nu. Hey, hold op med det der. Ah, okay. Røg lidt fuld skærm igen. Hold op med det her. Sådan. Nå. Som I kan se derop, så er der 4 terninger derop. De 4 terninger ruller man med, og så har man 3 sorte brikker. Som I så kan se ned i bunden hernede, der har den faktisk gjort alt arbejdet for os. Normalt så vil man sige, okay, jeg kan have en 6'er og en 3'er og en 5'er og en 4'er. Eller jeg kan have en 6'er og en 5'er. Og en 3'er og en 4'er, eller jeg kan have en 4'er og en 6'er og en 5'er og en 3'er. Altså man deler terningerne op 2 og 2, det kan man gøre på mange forskellige måder, og det er ligesom vist her. Og så kan I se den øverste, der står 9 og 9, den midterste står 7 og 12, og den nederste står der 8 og 10. Det man flest gange slår med 2 terninger, statistisk set, det er 7, fordi 2 slår man ikke så tit, fordi det eneste måde, du kan slå 2 på, det er 2 etter. Hvis man slår en 3'er, kan man slå en 2'er og en 1'er, eller en 1'er og en 2'er. Så der er lidt flere kombinationsmuligheder. Og en 7'er, der kan man slå en 6'er og en 1'er, en 5'er og en 2'er, en 4'er og en 3'er, og så baglands en 3'er og en 4'er. En 5'er og en 2'er og en 6'er og en 1'er. Så der er mange flere muligheder for, at man slår 7. Derfor er det også meget længere op i 7-rækken, end der er i 2-rækken. For det slår man ikke så tit. Men for at komme til tops i 7'eren, så skal man så slå det mange flere gange. Som man så også gør. Men jeg skal simpelthen vælge en eller nogle af dem her. Og da det gælder om at komme op af. Hov, det må I lige undskylde det der. Jeg tror lige fuld skærm igen. Så trykker jeg på den, der hedder 9 og 9. Og se, så hopper jeg simpelthen 2. Gå væk med det der. Gå væk med det der. Så hopper den simpelthen 2 op. Altså på nederst 9'er og på nederst 9'er. Fordi jeg slog 9 2 gange med den kombination, jeg havde valgt. Jeg kan vælge at stoppe nu. Men det vil være lidt dumt, for jeg har 2 sorte brikker, jeg kan sætte ind i nu. Og jeg kan ikke dø. Endnu. Det her det er sådan et press your luck, pres dit held, se hvor længe tør du blive ved spil. Men lige nu kan jeg ikke dø, så jeg trykker fortsæt. Godt. Og igen har den delt det op hernede. Og grunden til, at jeg kun brugte én sort brik før, det var fordi jeg gik fremad på 9 2 gange. Hvorfor den blev ved med at zoome ind, når jeg gør det der? Det var da irriterende. Nå, det ved jeg så ikke lige helt, hvorfor den gør. Det kan være, at jeg skulle lade være med at gå ind på det der fuldskærm. Så kan jeg køre op noget her. Yep. Godt. 8 og en 3'er, 5 og en 6'er, 4 og en 7'er. 7, det slår man mange gange, så jeg tager det ned og sætter ned. 4 og 7. Og I kan selv gå ind og læse det der, hvis I vil se det. Se, nu har jeg brugt alle de 3 sorte der. Hvis jeg stopper nu, så bliver det skiftet ud med min farve, som er rød. Og det kan I se op under mit navn deroppe. Der står Mr. Bylov 2. Jeg har 0 point, og jeg har 0 bla bla, og jeg spiller mod en robot lige nu her. Men jeg trykker fortsæt. I kan se, den første terning derop, den giver 9, og den anden giver 8. Men da jeg ikke har nogen på 8'eren, så kan jeg ikke flytte noget fremad i 8'eren. Jeg har på 9, 7 og 4, og det er alt, hvad jeg skal tænke på lige nu her. Den næste kombination, det er 12. Og 5, og der har jeg heller ikke nogen, så det er ikke muligt. Og så er der 9 og 8 dernede igen. Men jeg kan kun rykke en af dem. Så lad os bare sige, at vi bruger den der på 9. Og så rykker 9'erne en op.
Hvis jeg fortsætter nu, og der ikke kommer nogen af de tal, jeg har, så ryger de sorte af, og jeg starter helt forfra næste gang. Hvis jeg stopper nu, så kommer der nogle brikker ud på de der... Det tror jeg lige, vi gør, så kan I se, hvad jeg mener. Jeg stopper. Ups. Og der, hvor de sorte var, kommer der så tre røde brikker ud. Det er der, jeg er kommet til. Og det var klogt og påpasseligt, som der står. Nu er det så robotten. Nu har jeg så med lyd på. Og se, hvad den gør. Den valgte det der, og så stoppede den. Se, hvis jeg har her. Så nu kan jeg jo igen vælge, og nu har jeg jo igen de sorte brikker, nu er det dem, man bruger. Lad os sige, jeg tager 4 og 7, fordi jeg har jo startet på 4 og 7 før, det behøves jeg ikke, men det kan jeg jo godt. Så starter de nemlig ovenover min røde, og hvis jeg stopper nu, så rykker de røde derop til. Det vil sige, så jeg saver ligesom før, da jeg stoppede, kan man sige. Jeg kan godt stoppe nu, men jeg kan ikke dø, for jeg har stadigvæk en. Så lige meget hvad jeg slår, så har jeg en sort død, jeg kan sætte ind lige meget hvor. Jeg slår 2 gange 9. Jamen, skal vi ikke bare tage den? Og vi fortsætter igen. Tør godt. En 7'er, en 9'er eller en 7'er. Lad os tage en 9'er mere. 3 gange mere, så er vi over. Prøv lige igen. En 4'er, en 7'er. Lad os tage en 7'er. Og lad os prøve igen. 4 og 9, dem tager vi. Og så stopper vi lige for at være sikker. Nu er det altså rent tilfældigt, at jeg lige valgte de samme farver igen. Som man kan se her, robotten der, den vælgede en 5'er. Det havde den altså ikke før. Men man kan sådan set få en brik i hver tal. Så nu har jeg 2 og 6, eller 6 og 2. Så nu kan jeg vise jer, at nu kører jeg så på dem der. Og så håber vi får 4 eller 7. Ja, sådan der. Nå, vi tager 1'er mere. Der var en 6'er der. Vi stopper her. Og det her, det kan man altså spille med, man kan endda dele skærm herinde, så man kan spille på den samme skærm, eller man kan spille mod nogen online, eller man kan spille mod, altså tilfældig online, eller man kan spille med venner online. Det kræver selvfølgelig, at de også har en bruger herinde. Vi tager 7 og 12. Vi fortsætter. 6, 11, 11, 10 og 7. 6 er ikke så langt ind. Vi tager 10 og 7. Og vi fortsætter. En 10'er, en 12'er. Vi tager en 12'er igen. 12'er er ikke så langt, så der mangler faktisk kun lige en. Der er en 10'er. Det er lidt risky det her, men vi prøver lige igen. 7'er? Ja da. Lad os prøve igen. En 7'er. En 10'er og en 7'er. Fantastisk. Fortsætter. En 7'er. Normalt så ville man være stoppet for lang tid siden, men nu fik jeg en 12'er. Se, nu er 12'eren over foran deroppe. Jeg kan godt fortsætte nu, men fortsætter jeg nu, så ryger de væk igen, og min 12'er ryger henned for neden næste gang. Så jeg tror, jeg stopper den her. Fordi nu har jeg en hel linje. Jeg er nået til top i en af dem. Nu er det ikke muligt for andre at bruge det tal. Og det er ligesom det gælder om. At få 3 af dem. Være den første for at få 3 af dem. Se, 7 og 4, de var tæt på. Dem tager vi. Og det var de igen. 7 og 4. Nu er der en 4. Nej, det er ikke helt. Han mangler en med. 8 og 8, så skidt. Fortsæt. En 7'er eller en 4'er. Vi tager lige en 4'er. Nu den er også helt op. Skal vi så ikke lige stoppe her? Så er jeg sikker på at få den. Havde den grønne haft nogen i... så ikke om. Havde den haft nogen i 4'eren, så var de simpelthen røgen væk. Den sprækker. Den har fået den hjem igen.
Nå, det er mig fra Finland. En 7'er og en 5'er. Ja, lad os tage den. Jeg står helt op nu. Ej, vi mangler lige en mere. Jeg fortsætter. 7 og 6. Yes, og så stopper vi også. Tillykke. Nu ved du, hvordan man spiller Can't Stop. Det håber også, I gør. Lige tilbage til hovedmenuen. Jeg vandt. Og det her, det gider jeg ikke lige gå ind i nu her. Men man kan gå ind herop også og alt muligt lave nye, hvad hedder sådan en avatar og alt muligt mærkeligt. Ja, det bliver også lidt en anden gang. Men det var lige det, jeg ville vise omkring, hvad hedder det, Board Game Arena. Og jeg har faktisk tænkt mig at prøve at lægge nogle nye spil op og fortælle, hvordan man spiller spillene. Og det er jo spil, man kan købe i virkeligheden, dem her. Så det er også en måde at prøve nogle spil af på og sige, jamen, wow, det der, det var egentlig fedt. Det skal vi have købt. Og så fisse ned og bestille ned i boghandleren eller inde på nettet. Så ønsker det julegave. Yep. Vi ses i en video igen om ikke så lang tid.